3 ting til fælles, og det er velsmagende og gennemprøvede opskrifter, råvarer i høj kvalitet og omhyggelig tilberedning. Tulips kokke er nøglen til en god smag i vores retter. Deres viden og erfaring sikrer, at velsmag, ernæring og tilberedning går op i en højere enhed. Og at vi har et stort udvalg med alt fra supper, boller i karry, millionbøf til kalkungryde, som er afstemt efter brugernes behov. Alle råvarer til Tulips færdigretter kommer direkte fra godkendte leverandører. Tulip stiller meget høje kvalitetskrav til både råvarer og leverandører. Når kød, fisk og grøntsager er klargjorte, går det direkte ind i produktionen. Som enhver anden kok og husmor har vi mange retter på repertoiret. Vi tilstræber at lave maden, ligesom du selv ville gøre. Vores gryder er bare lidt større. Maden laves med samme præcision og en kærlig hånd. Vi laver selv friske lasagneplader af durumel til vores lasagner, mens den gode fond til supper og sovs koger 8 timer, og selve kødsovsen får lov at simre og samle smag. Kalkungryden er der også fuld opmærksomhed på. Både kød og grøntsager skal have den rigtige konsistens. Kødet mørt og grøntsagerne sprøde naturligvis. Så snart retterne er helt perfekte, fryses de direkte ned, og hermed bevares madens gode egenskaber og grøntsagernes vitaminer, og vi bruger ingen konserveringsmidler. I daginstitutioner gælder det om at passe og aktivere børnene og sikre, at de får en god og sund kost, så de har energi til at lege og have det sjovt. Det giver Tulip færdigretter ekstra gode muligheder for. Det er muligt for en person at sørge for et både sundt og velsmagende måltid for en hel daginstitution. Retterne kan tilberedes i en hvilken som helst ovn, og resultatet bliver lige lækkert og velsmagende hver gang, uanset om man har en almindelig ovn eller en konvektomat. Børnene elsker at få en dejlig varm ret, der passer til deres smagsløg, og vores ernæringseksperter har været med i udviklingen af retterne, således det er sikret, at hele paletten af retter kan indgå i en sund dagskost, der kan leve op til de nordiske næringsanbefalinger.